op her. Jeg stod op 1:15, og jeg var lige ved at dø, da det var, jeg skulle op der. Så jeg er mega træt, og det er bælragende mørkt udenfor. Klokken er 4:30. Og ja, så vi bare og venter på, at vi kan komme afsted. Men jeg kommer i hvert fald til at filme lidt mere, så I kan se med nu. Nu er vi jo kommet ned på Rhodos, og det var et lille problem, fordi vi måtte først komme ind ved et-tiden. Men nu har vi kommet ind på hotellet, og det er sindssygt fedt, så nu vil vi egentlig bare ned og bade, og ja, vi er stadig lidt udmattet efter sådan en lang flyvetur, og ja, så nu skal vi bare ned og bage, og det er sindssygt fedt. Vi har også en lille legeplads, som I kan se, og så kæmpe stor pool, altså det er helt vanvittigt, så vi må bare lige tage, hvad vi har lyst. Og så er også en mega lækker strand, vi har her. Så den skal vi da snart ned og prøve. Så piger og folk og drenge, nu er de været nede og bade, og det var sådan rimelig koldt. Men vi fik da badet lidt imens. Og med frokosten er okay, når jeg siger okay, så er det fordi, at jeg kun kan lide én ting dernede, og det kan jeg. Men nu vil jeg lige gøre klar til, at mig og min mor, vi kan spille skak og lidt snoller til efter aftensmaden. Og så herinde, der skal min mor sove mest nede for et dobbeltseng. Så har vi spejler herinde. Og så har vi badeværelset. Og så har vi, hvor jeg skal sove, og min lille søster skal sove. Og så vi har også et lille køleskab, som vi kan se. Hey, det er faktisk lidt okay, men jeg prøver at filme, hvad nu det hedder. Når vi både er på stranden, den ligger jo herude, derude et par langt af helvede til. Men så nu sidder min lille søster og min mor og snoldrer lidt, tror jeg. Typisk det. Men det var i hvert fald en kæmpe pool. Det var faktisk helt vanvittigt. Jeg var overrasket og så til den der. Men jeg filmer lidt. Og nu vil jeg prøve at vise jer, hvad den her poolen og det der. Altså solen skiller lidt meget, så I kan nok ikke se mig så tydeligt. Men det må I leve med. Jeg håber sandelig, at den her video bliver god, fordi at jeg virkelig brugt lang tid på det, og nogen sagde, du skal ikke sige de her banord og sådan nogle ting, så det prøver at lade være med. Nu kommer vi ned til poolen, og jeg kan love det for, at den er stor. Det kan godt være, at Malte og Frederik, som jeg har sagt til jer, måske var lige så stor som på billedkunst og sådan noget til printeren. Måske er den ikke lige det, men den er sgu rimelig stor. Så der sidder min mor og min lille søster. Men jeg kan lige prøve at vise jer stedet. Altså, her er det poolen. Jeg ved ikke helt, om I kan se det, men den er rimelig lang. Og så er der sådan en lille bro. Men vi ved ikke helt, om det er sådan en hund, der går frit rundt hernede. Men den er i hvert fald rimelig sjov. Så er der også lidt legepladser og is. Men i hvert fald været det rimelig hyggeligt indtil videre. I morgen der vil vi gå ned til stranden for at kigge. Det blev ikke lige i dag, fordi at vi var rimelig udmattet efter den lange tur. Og vi skulle lige kende stedet først. Men jeg tror, jeg er tilbage nu. Så er vi på vej ned mod stranden, og det er mega stille, og det er varmt, og det er faktisk det er overhovedet ikke koldt. Lige en aftensmaden, så det bliver hyggeligt, som I kan se. Hvis I hører rigtig godt efter, skal I måske høre vandet, der siger hello. Så det er ret sjovt. Wow, der er nogle piger derude at bade. Så, men ja, nu er vi dernede, og det ser rigtig lækkert ud. Jeg tager dine sandaler fra her. Så det kunne være fedt, hvis det var det var vores skolerejse, ikke? Men ja.
Men det var bare sådan kantine eller jeg får stand op. Men som I kan se, så viser jeg lige stranden hernede. Altså det kunne ikke blive bedre, men jeg glæder mig i hvert fald til at komme derned. Der er allerede, det ser så ulækkert ud, at det er sådan en tid at bade i sådan noget her. Det ligner lige noget lort, det var det. Nå. For helvede. Men som I kan se, så er det rimelig lavvandet. Vi kommer måske til at se lidt mere i morgen. Så goddag, så nu har vi lige fået spist morgenmad, og så vil vi lige gå en lille tur, og så går vi nedad. Og så ser vi lige pludselig nogle æsler. Og de går bare rundt og hygger sig fuldstændig. Og vi sidder, for helvede, træder lige op i en tissel. Så er de og bare og spiser græs og hygger sig lidt. Jeg står og spiser græs. Men de sidder i hvert fald og hygger sig lidt der. Og det er i hvert fald en rigtig flot udsigt, der er hernede. Jamen, der kan man se ind til byen. Her går min mor. Der kommer der en bil lige om lidt. Venter nok lige lidt. Wow, det er et stort siv, der er derinde. Shit, mand. Det er godt, det var. Men det er i hvert fald en rigtig flot udsigt, der er herude. Vi bor sådan dernede af, og så er vi bare hele byen herhen. Og så skal jeg ned og snorkle dernede i dag. Men det bliver i hvert fald hyggeligt. Så vi ser lige om, vi kommer til at se, hvordan det er lige om lidt. Så har vi lige været nede at spise, og altså det kom simpelthen ikke som en overraskelse, men det var ret vildt, at så lige pludselig nogle mørke skyer, og så kigger vi hen, og sådan, det begynder at regne der. Så kommer vi ind, og så kan vi begynde at se lyden langt væk, og så torden, og det langt helt meget. Og så, men så går vi hen og spiser vi, og så begynder det bare at regne, og lyn og torden. Altså, der var helt mange mennesker, vi samlede os alle sammen, og ja, så begyndte der at komme lidt for mange mennesker, og så gik vi op, og så vi hygget os, så vi kunne stadigvæk se lyn og torden og nogle ting, så det var rimelig ufedt. Vi håber på, at det vil blive rigtig solskin, og altså, i 2 dage nu har vi ikke været afsted, fordi at i går der var vi udmattet, og i dag der har vi så været lidt uheldige, men det kan jo ske. Så ja, jeg kommer nok med noget lige om 2 sekunder, så ja. Nu er jeg gået ned og spise morgenmad et helt andet sted, fordi at vi kunne huske, jeg tror det var i går, der regnede og lignede og torden helt vanvittigt, og altså alle mennesker de samlede bare så i flok, og der var overhovedet ikke plads, og der kom bare flere og flere mennesker og sådan nogle ting, så de var rykket ned i en anden restaurant, som der var 4 gange dobbelt så stor, og ja, altså det var de er i hvert fald lidt mere hyggelige her, altså det er faktisk lidt træls ikke lys, men det er altså okay. Altså nu vil jeg lige prøve at vise jer maden, der er her. Altså, vi har, hvad det hedder, vi kan ikke huske et eller andet brød, og så en kage, og så en kage, så er der pølser, så er der æg, og så er der indbagt kartofler og bønner, og så er der sådan lidt æg, og så er der også det samme derovre, og så er der lidt frugt, en frugtskål op på sin sky, og så har jeg lidt pålæg, og så er der lidt kage fra morgenstunden. Det er ikke lige så lækkert, men det kan man åbenbart også få. Så kommer vi herover, og så tænker jeg lidt, det der chokoladebrød, det ser sgu ret lækkert ud. Så siger min mor så, nej, det er ikke chokoladebrød, det er Nutella. Nå. Jeg ved ikke helt, hvad det er, det ligner sirup eller honning, og så lidt rosiner, og så er der lidt yoghurt, og så prøv at se, hvor lækkert det ser ud. Det er lige før, man bare skulle tage hele skålen. Og så er der sådan lidt pålæg og smør, og så er der lidt syltetøj og syltetøj igen med cornflakes, chokopops, blandet af det hele, og så tørrede bananer. Og så frugter, og så lige for at sige det, vi har fået ordentligt indkørsel
så vi kan tage alt det, vi vil. Så juice der, og ja. Og så kan man få is her, altså man kan se, den er lukket, så det må vi ikke få. Men vi må tage alt det is, vi vil, så jeg tog på et tidspunkt 2 omgange morgenmad, og så 2 omgange sodavand, 2 omgange is, 2 omgange frokost, og så tog jeg 2 omgange sodavand, og så tog jeg, jeg tog rigtig meget, men det var lige det, jeg viste. Nu blev måske lige lidt langt, men nu vil jeg spise morgenmad. Goddag, Fie. Nu er vi nede i... What? Nå, en sød missionfilm. Ej, du har en flot... Det er en eller anden papegøje, tror jeg. Du har en flot stemme. Der er simpelthen betalt for at skal sige noget, når du kommer Og så... Nej, du siger miau. Ej, mor. Ej, den kan sige miau. Nej. What? Kan du sige miau? Altså, vi går ned i gaden, og så... Ja, vi er nede ved sådan et højt slot. Det er sådan er lige der. Og så går vi sammen med nogle af dem, vi lige har fundet. Og så har vi... Er det en rigtig lille by og flot. Og så møder vi lige pludselig en sød kat. En kat. Nå ja, en fugl, og vi ved, det ligner papegøje, men det... Kan du sige hej? Altså, jeg håber seriøst, den kan sige noget. Ej, sagde den det? ja. Nå. Okay, det er første gang, jeg holder sådan noget sagt noget. Jeg står der lige græd. Ej, der er fri, hvordan kan du sige det? Den griner ærligt. Der er gratis wifi. Der er gratis wifi. Mor, hvordan kan du sige det? Nå, hvor det nuser. Hvor du sød. Ej, hvor den sej. Hey. Hvad filmer du overhovedet? Okay, nu er jeg nede. Nu er jeg nede, og hvad det hedder, gå tur nede i Ruddersby. Ej, hvor hyggeligt. Men nu er vi så i gang nede og kigger nogle ting. Ja, vi er sammen med nogle af vores venner, som vi er nede på hotel sammen med, og så står der en mand og spiller. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Og så, ja, undskyld, hvis det larmer lidt. Han er det lidt træls. Men nu vil vi i hvert fald lige gå lidt hernede, og wow, der er bare sådan en kæmpe port her. Men ja, altså, jeg gad ikke lige at filme alle de der byer der, fordi at der kommer rigtig meget larm, men det er vildt det. Nu skal jeg lige høre. Vi går hen. Jeg er faktisk i gang med at filme, men så var lige pludselig noget afbrud. Det var en papegøje, der kunne tale. Den kunne åbenbart sige miau og fløjte af en. Det var virkelig what? Men nu går vi egentlig bare rundt og hygger. Hej Freja. Og pigen, det er Cecilie, der står der. Og ja. Så går min mor her der flækker og griner af mig. Og ja, nu, det var bare det, vi har vist jer. Farvel. Jeg har ikke filmet så meget, men altså filmet så meget, imens vi har været inde i byen og sådan nogle ting. Men det er fordi, at vi har været sammen med nogle venner, og så har de kigget lidt for meget på tøjet. Det er ikke rigtig noget for os drenge, men nu har vi været... Vi har været nede i et par dage og i Ruddersby. Altså, det var helt vildt, fordi at vi så sådan... Altså, man skulle næsten tro, det var Titanic. Det var sådan en rejsebåd, man kunne køre med, eller ikke køre, sejle med. Og det var, altså, det var helt stort. Og så kører vi længere frem, og så ser vi sådan nok en sådan størrelse med en normal færge. Men den var jo meget moderne, og så vi kører i traktor sådan nogle ting, siger ham der mand der. Men det der, det er privat. Altså, hvor mange milliarder vil det lige koste? Det var mega stort. Og så kommer vi ind i sådan et slot. Så kommer man ind i den. Så sådan en minigågade, hvis man kan sige det på den måde. Men det var meget smal og meget butikker. Og hende Cecilie, hun kigger på alt muligt tøj, og hun
løber rundt i butikkerne for at finde et eller andet mærkeligt bluse. Men så i dag, ikke? I morgen, ikke? Det bliver det mega fedt. Men meget tydeligt op, skal vi ud og sejle. Så det bliver rigtig fedt, og så skal jeg snorke lidt mere. Jeg håber rigtig meget kommer til at filme, fordi det er i hvert fald noget af en oplevelse. Jeg har været ude at sejle før i Tyrkiet, men altså, det ligger jo lige 50 km herfra. Men nu venter vi bare på, at vi kan komme ned og spise aftensmad, og så skal jeg teste min mor i pool. Og ja. Så det er jo fredag i dag, og så er der 2 dage til, at vi skal hjem søndag nat kl. 12, så jeg gad altså godt i skole om mandagen, men det kommer jeg ikke lige til, så vi ses om lidt. Okay, nu er vi været på denne sejltur. Nu står vi altså op på en af Rodas kendteste steder. Det er Linders. Sådan en mega stor, hvad kan man sige, slot. Det er mega stort, og ja. Nu vi, altså mig og Frem, vi var rigtig heldige at få reddet på æsel heroppe. Men som I kan se, så er det mega lækkert strand. Altså, det er bare mega lavt, men nu er vi i hvert fald endelig kommet frem. Ja, det var så det. Ja, nu er vi ankommet altså, på den her sejltur. Og nu står vi oppe i Abu Dis. Og det er sådan et mega kendt sted oppe i, hvad det hedder? Linders. Linders. Men det er i hvert fald kæmpe stor, og det er mega god udsigt. Hvis man kan se nogen, så er der i hvert fald æsel, der kommer op mig fra. Vi havde prøvet den, og vores skib ligger dernede af. Og det er mega fed strand, som I kan se, men nu vil vi bare lige kigge lidt rundt, så skal vi i hvert fald ned. Så er vi kommet hjem, og det var noget af en tur. Det var sindssygt fedt. Men nu er vi kommet hjem, og vi er fuldstændig smadret. Så nu venter vi bare på, at vi kan komme ned og spise noget aftensmad. Og så, ja, så skal jeg lige teste min mor i pool igen. Men der er ikke rigtig noget andet sådan rigtigt at sige. Og det er jo den sidste aften, vi har i dag. Vi skal hjem. Okay, ikke den sidste aften. Jo, i morgen skal vi hjem om aftenen. Det er lidt ærgerligt. Men jeg har savnet nogle af jer. Men i hvert fald ikke pigerne, det er drengene. Men ja, jeg kommer i hvert fald til at filme, når det er, jeg skal hjem, tror jeg. Nu er jeg kommet hjem, og det er fucking koldt. Men ja, nu er jeg kommet ud, altså. Han sagde, det ville være 7 grader, men det var 5 grader. Og vi har kun sovet i 6 timer, lige, fordi vi kom i seng der ved 3:30, fordi vi landede kl. 2:10. Men det er i hvert fald lidt rimelig koldt. Ja, jeg har ikke så meget at sige, men det er lige nu, jeg vil afslutte min video, eller min dagbog. Jeg kunne så fint for, at det bliver god, fordi at jeg gider kraftigt ikke derhen og optage det igen. Men ja, det var egentlig det. Tak fordi I gad så med. Hej.